Det er da fuldstændig lige meget med fagligt fællesskab. Altså, hvis du allerede ved bedst, jeg har ikke brug for at lære nyt, og sagtens kan klare dig uden et netværk af kloge kolleger. Og hvad skal du med en overenskomst, hvis du har et job, hvor du tjener boksen uden at lave noget, og kan holde fri så meget du vil, og har en pensionsopsparing, der bugner af millioner? Dem, der har sådan et job, de har ikke brug for en overenskomst. Du har heller ikke brug for løn under barsel, hvis du ikke vil have børn. Og hvad skal du dog med uddannelse, når der er masser af gode job, der ikke kræver noget? Du har ret. Det med overenskomster og fagligt fællesskab er kun noget for dig, hvis du er til ordnet forhold. Hvis du vil være sikker på, at du og dine nærmeste er OK. Det er fagforeningens overenskomst, der sikrer din løn, din barsel, din pension og mange andre goder. For eksempel den 6. ferieuge. Og det er fagforeningen, der giver dig et stærkt fagligt fællesskab. Dine tipoldeforældre lavede de første fagforeninger og overenskomster. I dag er dit medlemskab afgørende for, om vi fortsat skal have stærke fagforeninger, der kan forhandle gode overenskomster. Og om Danmark også i fremtiden skal være et land, hvor der er ordnede forhold, når vi går på arbejde. Det er OK at have en overenskomst og være med i et fagligt fællesskab. Er du OK? Tag testen på erduok.dk og spørg dine kolleger og venner, om de er OK.